Der er også et andet spil, jeg spiller meget lidt af, men jeg har spillet sådan fint nok ret meget af det. Hvis jeg kan komme ind. Yes. Altid pirate. Og pirate er herover, hvis vi lige... Så viser jeg lidt mine fruits. Det er sådan, jeg har Dark Blade, og ja, jeg har sådan nogle. Det er jo desværre alt muligt. Det er så mit fruits. Jeg har Spirit. Jeg har haft Leopard. Jeg har Control, jeg har Shadow, jeg har Blizzard, jeg har Pain. 2 Wumbles. Det kan man se der. 2. Der er 2 tom. Og så 1 Portal. Og 2 Phoenix. 1 Spider. 1 Love. 2 Magmas. 2 Ghost. Og så bare 2 Into Ice. Og ja. Nå, og så sådan en Perm Rocket. Ja, det er fordi jeg havde 50 Robux. Og jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge dem på. Så prøver jeg bare på Perm Rocket. Ja, det er lidt overvendt. Nej, jeg er ikke rigtig med. Så see ya guys.